Som optakt til sommerens EM-slutrunde, som virkelig, virkelig nærmer sig. Så er vi tilbage, Bjørk Second, som I måske har lagt mærke til. Supporten har været vanvittig. Altså, vi nærmer snart 31.000 tops. Det ved jeg ikke, hvor det kom fra. Mit mål var sådan 30.000. Så ja, tak for det, og subscribe gerne, hvis I er nye her på kanalen. Og endnu en gang, så er det quiz-tid. Mine traumer over at blive bombarderet med kommentarer om, jeg sagde Tyrkiet stedet for Tyskland, de er nogen, der er ved at lægge sig. Og da vi trods alt nærmer os EM, så tænker jeg, at det er passende, at vi første gang i dag tager en quiz med det EM-tema. Så i dag, der skal vi gætte forskellige lande, der skal spille til EM, ud fra spillernes forskellige klub. Vi har taget sådan noget quizagtigt før, men det er det første gang, vi kører EM-tema. Og forhåbentlig så går det okay. Som altid kan I lide quiz og smide et like, og selvfølgelig husk at skrive, hvor mange rigtige I får. Jeg gætter på, at vi snakker mellem 25 og 30-ish i alt. Det finder vi ud af. Lad os i gang med endnu en quiz. Ja, for til en slutrunde, hvor der er 24 hold, så kan der jo selvfølgelig sagtens være 25-30 klubber. Nice. Det var bare det. Bare inden I begynder at svine mig i kommentarfeltet. Nyd videoen. Og det er selvfølgelig Total Football Quiz, som står på quizzen, hvis man skulle være i tvivl. Og det er sådan, at det kommer til at fungere. Klubberne kommer frem, information. Og vi får 15 sekunder. Okay, og jeg tænker ret meget, at vi starter med... Og det ved jeg godt, I ikke kan lide. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal tage de her quizzer. Fordi der er mange af jer, der ikke vil have, jeg skal sige for eksempel Tyskland med det samme. Men det er også sjovt, hvis jeg kan sidde og sige Werner, Sané, Gnabry, Neuer og så videre. Gündogan og så videre. Der var en nemre chance, jeg har sjovt ikke fra Tyrkiet. Venstre bak. Ja. Så jeg ved ikke helt, hvordan vi skal tage den her. Her der ser vi et hold med en lille tjekke for Frenkie de Jong, Luke de Jong. Vi har en Gini Wijnaldum, et Barcel eller et Liverpool logo, lidt endnu, inden det bliver til et Juve logo. Matthijs de Ligt. Ja. Jeg kan godt lide, de vælger ikke at smide Van Dijk igen. Det kan jeg også noget, selvfølgelig fordi han er skadet. Så den er forholdsvis up to date. Selvfølgelig de ligger blevet skadet siden. Nummer 3 er straks sværere. Det er jo ikke England. Wales? Ja, det er Bale på højre kant. Jeg er jo lige sådan Luton Town, Sheffield. Ja, okay, så Daniel James som venstre kant. Fair nok. Og så Nico Williams. Okay, fair nok. Ja, det var Bale gav den lidt væk. Og heldigvis så fik Wales rigtigt. Den var ikke den nemmeste i verden. Harry Wilson angriber. Spændende. Var Ramsey overhovedet startup? Det er en lille, jeg har mærket til. Nu har vi en klub, hvor vi ser... Igen, jeg kan heldigvis godt svaret. Vi har Diarra på mål. Så har vi stadig det Barcelona. Ramos er lagt i startopstillingen. Trods alt ned forsvaret, så det er Spanien. Så helt up to date. Det er den ikke. Starter Pedri for landsholdet. Jo, den til højre bak, det er i hvert fald 20. Fedt, en tårer, det glæder mig til at se. Og så ved jeg ikke helt, om jeg vil starte Morata op foran, men det er måske bare mig. Bliver den sværere nu? Der er to russiske klubber. Så det kunne selvfølgelig gøre lidt. Åh, der er også lidt Italien. Jeg siger Slovakiet. Nej, Kroatien. Jeg siger Kroatien. Lad os se. Er det Kramaric op foran? Nej, det var Pjat. Åh, det var Lewandowski. Og jeg troede, det var en eller anden reserveangreb. Okay, det var Polen. Det snakker vi ikke om. Nå, der kan man bare se. Den her bull var nemmere. Mest fordi vi har en sang, der bare passer til samtlige de her spillere. Vi har Kanté, Kimpembe, Griezmann op foran. Det er virkelig sådan, Barpelori, der selvfølgelig er det franske landshold. Og så har vi Pavard på venstre, og Hernandez på højre. Interessant valg. Starter Rabiot? Jeg ved ikke helt, om det er sådan, at de tænker sig at stille op med det. Det finder ud af. Den her vil jeg være skuffet, hvis jeg ikke kunne. Vi har Daniel Vaz på venstre og Mæle på højre, simpelthen. Det kan godt være, jeg er spejlvend, som I måske kan se, men det... At de åbenbart også Michael, Kjær, AC, Delaney, Jonas Vind starter, ifølge dem. Okay, Braithwaite Poulsen og Christian Eriksen, det er selvfølgelig danske landshold. Ja, jeg svarede ikke, så I må hate på mig, men jeg håber, I kunne regne ud af det. Trods alt var Danmark. Oh my god. Jeg kender ikke halvdelen af klubberne, altså Tyrkiet er der trods alt i Fenerbahce. Jeg siger dog Ungarn, grundet Gulashi på mål. Så jeg går med Ungarn, og så Schuppenslag på venstre. Ja, ja. Eller hvad end han hedder. Det var heldigt, vi fik den der. Det var sidste sekund. Ish. Jeg kunne nærmest heller ikke spillerne. Snavne, nogle af dem. Så det var heldigt. Det var heldigt. Den her. Der har vi... Okay, så de har en pick for til at starte med en Ben Chilwell. En her Maguire, John Stones, Kyle Walker, Declan Rice. Calvin Phillips, Mason Mount. Kane, Sterling og... Foden, selvfølgelig, ja. Så det var selvfølgelig det engelske landshold. I det vil de fjerne den der. Så en forkert ind til videre. Og det var den 9. Det er den 10. Det må være Tyrkiet. Og der kigger jeg på en Hakan. Jeg kigger på en Kabak. Jeg kigger på en del tyrkiske klubber. Der selvfølgelig også giver den væk. Angriberen Burak Yilmaz. Haft en rigtig god sæson i Lille. Så 10. Og vi har fået
Det var simpelthen ikke Yilmaz. Jo, det er... Nej, det hedder han ikke. Det hedder Yilmaz, det der. Jeg synes heller ikke, han ser sådan derud. Ja, tiger stille. Vi har her en del ukrainske klubber. Og så tror jeg også, Jamalenko trods alt stadig er i West Ham, så jeg går med Ukraine. Med de tre Shakhtar og lidt af hvert. Og så også, hvad hedder det, Shinchenko. Jeg skulle til Shevchenko. Shinchenko, selvfølgelig for Manchester City, som de vælger at bruge på midtbanen. Han kan jo meget spille lidt overalt. Nummer 12, der har vi en fra Vejle. Det må være Sverige med Isak og så Robin Olsen. Fra Vejle? Hvad har jeg misset der? Fair play, selvfølgelig. Og Lindeløf også i forsvaret. Pierre Bengtsson. Det er rigtigt, han spiller i Vejle. Det er fuldstændig glemt. Ja, han spiller Henrik Larsson stadig i Helsingborg. Nå, for sandt. Vi er fremme ved nummer 13. Der er lidt Italien her. Det er, de har simpelthen Belotti til at starte over Immobile. Så har vi Insigne, Bernadeschi, Chiellini, Bonucci, Donnarumma på mål, Florenzi. Det var Emerson. De skal ikke påstå, at Emerson han spiller. Det vil godt nok være tragisk, selvfølgelig også. Jorginho på midtbanen. Spændende. En Arsenal-spiller. Så kan det da næsten kun være Schweiz med Granit Xhaka. Og så måske en Shaqiri op på den offensive. Der er en del tyske klubber, noget Frankfurt osv. Jeg går med Schweiz. Det kan kun være Schweiz. Så ved jeg ikke. Angriber. Burde jeg vide, om det er? Mbolo spiller simpelthen stadig. Og selvfølgelig er Kanji Alvedi. Jan Sommer også på mål, burde have givet sig selv. Ricardo Rodriguez i forsvaret. Videre til et hold. Jeg ikke glæder mig til at møde. Holy up, mand. Vi har Courtois på mål. Vi har en fremragende angriber på med Lukaku for Inter. Der er Kevin De Bruyne. Der er Juri Tielemans. Det er Belgien, hvis man skulle være i tvivl. De to Hazard-brødre. Det holder bare godt. Vi har fornøjelsen at møde dem i den anden runde, men inden da, så skal vi møde ikke dem her. Jo, det skal vi. Åh, god tak. Jeg skulle lige sådan, har vi dem taget? Det er selvfølgelig Finland med Pukki op foran. Resten, selv Esbjerg-spilleren ved jeg ikke. Så skal det være Tim Sparv. Han er i Esbjerg. Det var det ikke. Nå, det var faktisk Tim Sparv ved siden af. Jeg ved, Sparv han har spillet i Superligaen trods alt. Ellers ja, Lukas Radetzky på mål kunne måske have rendet. Det var okay, fint nok, at vi lige fik to danskere gruppe modstandere i streg. Her, der ser vi. Vi ser en Ronaldo foran Patricio på mål. Vi har en Pepe, vi har Ruben Dias. Cancelo. Det er Portugal. Hvem er ham for Liverpool? Ej, Xhota. Nice. Igen, jeg er vant til, at han ligger modsat. Men ja, okay, lad os se. Selvfølgelig Bruno Fernandes på midtbanen også, ja. Okay. Vi er oppe på 18 nu. Vi ser... Göteborg, Slavia Prag. Det er ikke Tjekkiet, for så har Suchek været der. Det er ikke Sverige. Det er heller ikke Ungarn. Det ved jeg ikke. Hvorfor har jeg ikke et bud? Hvem er det? Det var Slovakiet. Nævnte jeg Slovakiet overhovedet? Jeg ved ikke, om jeg overhovedet nævnte Slovakiet i de navne, jeg lavede. Nå, det er rigtig hamsigt at tage til Sverige. Well, det var bare min, den der. To forkerte. Vi er ved nummer 19 nu. Shoutout til centerbacken. Venstre centerback. Det er Maguire, Kieran Tierney. Og så har Robo venstre kanten. Det er selvfølgelig Skotland. Hvor jeg ikke ellers kan putte mange navne på. Skal jeg se, om det kan det nu. McTominay centerback. McGinn kunne jeg forstå. Spiller McTominay centerback for Skotland? Okay. Så er vi fremme. Endnu et hold. Meget Bundesliga baseret. Og det får mig selvfølgelig til at tænke Østrig. Især fordi Alaba er venstreback. Men Alaba spiller ikke venstreback for... Jeg går stadig med Østrig. Men han spiller bare ikke venstreback for Østrig. Så den snyder. Jeg går stadig med dem. Det er bare det også. Sabitzer selvfølgelig. Baumgartlinger. Baumgartner. Leiner på højre bakken og så. Ja, okay, det er faktisk ikke et dårligt hold. Men deres bundniveau er desværre for lavt for dem. Mit eneste bud her... Nå, fordi Kroatien... Der er no way Modric ikke starter. Jeg bliver nødt til at gå med Kroatien og Orsic. Men Modric starter vel fra Kroatien. Jeg siger stadig Kroatien. Nordmakedonien. Okay, den havde jeg ikke set. Den kunne vi ikke forvente på rigtigt. Tre forkerte. Vi kører videre. Så er det Tjekkiet med Suchek og Sofal. Og et hold, jeg ikke rigtig ved, hvor vi har han. Der er 3-4 spillere for Slavia Prag. Og det er jo ikke engang, fordi det er et fremragende hold. Her til Berlin. Angriberen for... Hvem er det angriber for Leverkusen? Ah, Patrick Schick, det er rigtigt. Ellers... Ikke de store spillere, jeg kender, hvis jeg skal være helt ærlig. Lad os se, hvad Suchek han kan. Det her burde... Trods alt være Rusland.
Der er lidt øjelig. Monaco, som vel... Jeg ved ikke, om Tjetitsev han spiller der. Resten er vel nærmest russisk. Ej, det der Antalya-sport er vel i Tyrkiet. Men ellers... Golovin, okay. Så Tjetitsev starter ikke. Shirkov spiller så vel stadig. Og så har vi lige en bonus helt til sidst, hvor vi ikke får det rigtige svar. Men det rigtige svar... Det må så være Kroatien med Modric og Kovacic og så videre. Så ja, det rigtige svar her er Kroatien. Jeg ved godt, de ikke giver svaret, men det er Kroatien. Så ja, med det er vi nødt til vejs ende. De siger subscribe, og jeg siger selvfølgelig det samme. Jeg er ikke engang helt sikker på, hvad det endte, men blev det ved 3 fejl eller røg op på 4? Det var i hvert fald deromkring. Nordmakedonien kan jeg da i hvert fald huske, den fik jeg ikke rigtigt. Og så var der Slovakiet. Og så tror jeg så kun, der var en anden, hvis jeg fik 4, så beklager. Men i hvert fald deromkring. Jeg synes faktisk, det gik okay. Nogle af dem var sådan lidt nemme, selvfølgelig andre. Der skulle man lige tænke lidt ekstra, og så spillerne var lidt ude af position, hvilket heller ikke gjorde det helt vildt nemt. Men alt i alt en rigtig fed quiz. Og der er link til den i beskrivelsen, hvis du ikke vil tage den for dig selv, I guess. Og til sidst i den her video, så laver vi lidt ekstra reklame. Ikke blot for mig, for den her kanal, subscribe. Og subscribe til Relevant Podcast. Gør den der røde knap, hvis den er rød, gør den grå. Og så laver vi samtidig med det en lille giveaway her til sidst. For det er en EM quiz, og som måske ved, så ligesom forholde den her Relevant Podcast tema kører. Så har Maja Krause lavet en relevant podcast liga ind på holdet.dk. Der er sådan 1800 til med. Det er sindssygt. Kan få den op over 2000. Men derudover så har vi altså også fået til rådighed 15 guld plus koder, som I kan bruge ind på holdet.dk. Og jeg tænker, jeg vil belønne dem, der ser med helt til sidst. Så i kommentarfeltet, der skal du blot skrive en kommentar. Du kan bare skrive, ikke, hvor mange rigtige du fik. Du kan også skrive, hvad du fik til morgenmad. Jeg er sådan set ligeglad. Så længe du også bare skriver din Instagram, så tager jeg nogle 5 tilfældige, og så får jeg sendt nogle guld plus koder til 5 tilfældige af jer. Så bare en random kommentar i jeres Instagram. Det er det eneste, I skal smide. Men I må da også gerne lige subscribe til Relevant Podcast. Nu er jeg ikke engang. Ellers hvis I ikke har gjort det, så subscribe endelig til mig. Smid et kæmpe like på den her video, hvis du kunne lide den. Og ses vi ellers bare igen næste gang. Hej hej.